Bo, hvad er egentlig den bagvedliggende idé, konceptet bag udstillingen her? Jamen det har jo, det er jo, jeg er meget interesseret i at have udstillinger, der ligesom afspejler det, det vi skal se på en eller anden måde. Den skal sætte dig i den rette stemning, den skal give dig en eller anden fornemmelse af, hvem er det, vi snakker om det er dyr eller livet eller et eller andet. Men i den her situation, der skulle den jo gerne afbilde Troels Kløvedal på en eller anden måde. Så det skulle være ligesom en materialitet af ham. Og det har tydeligt været, at han har en enorm følsomhed i hans forfatterskab, og han er enormt sådan menneskelig og humanistisk på hans rejser. Så det handler ikke om rejsen isoleret set, det handler om at møde det andet menneske. Og det har selvfølgelig også været vigtigt i udstillingen at få nogle af de der skrøbeligheder ind, som det er at rejse ud, da han starter med at rejse ud første gang med Nordkaperen. Der er ingen forsikring, der er ingenting, det er bare ud, og så håbe på, at det går godt. Dem, der går godt, det vil jeg våge at påstå, at de faktisk har tænkt sig om inden. Der er også nogen, der ikke går godt for. Dem vil jeg gerne have ind, så der er en styrke inden i Troels Kløvedal, som vi skal have i udstillingen, men vi skal også have en skrøbelighed pakket ind i det. Og hvordan viser du det? Jamen, vi har jo en typisk materialitet i en udstilling, det kan jo være sort MDF, som er rigtig smukt, når du patinerer det med bivoks. Så får du sådan en fløjlsblød overflade. Det synes vi ligesom er det statiske i udstillingen. Det er alt det firkantede, det er alt det, der står lidt fast i jorden. Og der, hvor Troelses ånd ligesom kommer ind, det har vi valgt at personificere i forhold til ask. Ubehandlet hvid ask i udstillingen, som trænger ind igennem og ligesom laver nogle nye baner i det, som vi foretager os, som vi tænker, at udstillingen er et liv. Så lige der livslinjer, der lige pludselig bliver lysende ask igennem udstillingen, det er Troelses ånd, der er i udstillingen. Altså det er jo selvfølgelig en mands liv, som ligesom er bundet sammen med forskellige historier, og det synes vi er stærkt. Så den er meget sådan, der er forskellige tapeter, der er forskellige stykker materialitet, overflade, rustet jern, malet jern også med i udstillingen, som gør, at det er enormt vanskeligt at have lavet det hele fra bunden af nærmest. Ikke? Altså alle delelementer er lavet specifikt og specielt, og det giver det. Men det er for ligesom også at give de mange facetter. Det er måske et bedre ord end fragmenteret egentlig, at de mange facetter af Troelses liv, ikke? Han flytter til Gravlev, han rejser ud, han er på Bali, han møder de der mennesker på forskellige måder. Ikke? Det synes vi, det skulle være ind, at der var den der mangfoldighed i hele hans liv. Hvad synes du har været den største udfordring for dig som designer og arkitekt på udstillingen? Ja, men der er jo udstillinger, som man kan få til at have et eller andet skema eller system, som man ligesom kan repetere flere gange. Det værste, den her, eller det sværeste og det mest arbejdsmæssige har været, at vi faktisk har lavet alt fra bunden af. Alt er nytegnet, alt har en skæv vinkel, alt er en nyfortolkning. Så der er ikke rigtig noget i udstillingssammenhæng, noget grit, der repeteres. Det er hele tiden noget, der skal bygges op for nyt og have en friskhed hele vejen igennem. Og det synes jeg, man skylder Troels, altså, fordi det er den der, en mand, der har været en influencer, for at bruge et moderne ord, i så mange år. Der er noget vitalitet over ham, som vi skal i hvert fald have kommunikeret igennem udstillingen. Men det synes jeg, vi har fået. Men det er også hårdt arbejde.